Fætter B har lavet en sjov dans, og den vil vi gerne lære jer nu. Så kom op og stå. Først skal vi lige lære dansetrinene. Vi starter med at være super spændte og trippe alt, hvad vi kan. Og hop, bang, bang. Så hopper vi til højre. Hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så skal vi dyppe vores fødder i vand, mens vi ruller med armene. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her klapper vi 2 gange. Så vasker vi vinduer. Alt hvad vi kan. 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Så går vi rundt om juletræet. 1 og 2, 3 og 4 og vrikker. 3, 4. Så skal vi pege på noget, vi rigtig godt kan lide. 1, 2 og 3, 4, 5, 6 og hopper rundt. 7, 8. Og så vrikker vi alt, hvad vi kan. Yes! Og hopper igen. Og vinker. Nu sætter vi musikken på, så kommer dans med.